I lørdags var Sønderborg Kommunes brand og redning samlet i Brugerhallen, hvor de afholdte den årlige nytårsparole. Det var i år Broager frivillig brandværn, der sørgede for, at alt var klar til dagen, hvor der blev taget et tilbageblik på 2017. Nyt kan jeg forstå, altså at jeg er med i hvert fald. Men det er jo ikke nyt, at I laver de her paroler her til nytåret, og jeg ved, at man vil gerne have, at der måske kommer lidt mere gang i det, at der kommer lidt flere til næste år igen. Så nu prøver vi at speede det lidt op og måske tilsætte lidt mere humor. Det er i hvert fald meningen. Det skal være et hyggeligt eftermiddag. Dejlig eftermiddag i godt kammeratligt selskab. Og I skal nok få nok at spise og drikke og alting. Og den der tids, der står på jeres sæde, der ligger på bordet, det skal I ikke tage så nøje. Der bliver lidt mere tid til at spise og til at snakke og til at hygge sig. Og der bliver også tid til at ryge, hvis der er nogen. Det gør man vel, når man er brandmand. Ja, det ved jeg ikke. Jeg er jo ikke brandmand, jo. Men det er fint, og jeg har glædet mig til, jeg kan faktisk godt lide, jeg ved godt, der er mange af jer, der sikkert har læst, at jeg er ved at trappe lidt ned, at jeg ikke spiller med i revyen og sådan noget. Det gør jeg heller ikke, men jeg laver stadigvæk ting som det her, og jeg elsker faktisk at komme ud og være toastmaster eller konferentier og sådan noget, for det er det, man kommer ud og møder en masse mennesker, og jeg havde en sjov oplevelse her i efteråret. Jeg var ude, det var faktisk også et frivilligt brandværn op med Løjt, og der, de havde noget jubilæum eller et eller andet, og så var jeg deroppe, og jeg var blevet hyret som toastmaster, og jeg fik også lidt løn for det oven i købet. Ikke så meget måske, men det var også, jeg har ikke så mange penge. Det var fint nok, vi havde indgået en lille fin aftale, og jeg var toastmaster hele dagen, og det gik vældig godt. Så da jeg var færdig, så kom kassereren hen, så siger han, nå, Magum, vi skulle jo have afdrikkenet for det her jo. Ja, siger det. Jamen, han skrev en tjek, så det var dengang, man stadig kunne skrive tjek. Og han holdt tjekken sådan lidt frem mod mig, og jeg tog fat, men han slap den sgu ikke. Så skriver vi det her med en tjek, og leverer jeg ind, så siger han, ja, jeg er et, Magum, om du kunne tænke dig at give dit honorar til vores fond. Og endelig har jeg sagt, ja, der er han, det er jo tjekken tilbage. Men jeg tænkte, nå ja, hvad fanden, det var ikke så mange penge og så videre, det var også okay, så jeg siger, det vil jeg gerne, siger, men bare lige for en god ordens skyld, så kunne jeg da godt tænke mig at vide, hvad pengene i fonden så går til. Det skal jeg sige dig, Magum. De giver til at skaffe en bager toastmaster næste gang. Så sådan er det jo. Og så er man ved at holde sin kæft, kan man. Nej, men det er dejligt at se, at alle har overlevet nytåret, og vi er i gang med et dejligt spændende år, en masse dejlig sport. Vi skal starte EM i håndbold i dag, og der kommer også noget fodbold i Rusland, og det er så dejligt, vi skal se. Der bliver mange sportspræstationer, vi skal se, hvor mange gange Anders Samuelsen kravler op i træet. Det bliver også interessant. Lige i øjeblikket er han nede, kan jeg forstå. Helt nede. Helt nede. Han er godt nok Danmarks mest udskældte politiker lige i øjeblikket. Det er egentlig mærkeligt, fordi han er jo ikke dum, han er faktisk meget klog, og jeg kan sige, jeg ved fra personlige kilder, at allerede da Anders han var 5 år gammel, der vidste han lige så meget om politik, som han gør i dag. Nå. Det må være noget. Det må være noget med det der, men det... Ej, det er sjovt, men jeg synes, brandværen, det har altid været sådan noget med, jeg synes, da man var barn, der vil alle drenge ville være brandværn, tror jeg. Hvor skal det være, når du bliver stor? Nu er jeg jo så aldrig stor, jo, men jeg er i hvert fald blevet ældre. Men jeg skal være brandmand, og jeg kan huske, jeg havde en sådan sæbekassebil. Den havde jeg faktisk fået bygget om sådan lidt, det var min brandbil, kaldte jeg. Så havde jeg fundet ud af, at naboen havde en stor hund. Så hvis jeg nu, så tog jeg en snor, og så bandt jeg den ene ende af snoren fast til min sæbekassebil, og den anden, den bandt jeg fast om hundens testikler. Og så kørte den derud af, og det gik vældig godt, og så siger min far, altså Leif, du er da lidt dum, sagde, hvorfor binder du ikke snoren fast til hundens halsbånd, så får der meget mere fart på. Ja, siger, så mangler jeg sirenen. Nå, så er det. Ja. Men vi skal have lidt sjov, vi skal have lidt vildhed, vi skal have lidt underholdning her i eftermiddag. Jeg skal også sige, at på et tidspunkt, så er der sådan et lille indslag, der hedder eventuelle taler. Og hvis der nu skulle være nogle eventuelle taler fra nogle af jer til stede, så vil jeg da godt lige have, at I måske giver mig besked om det, så vi kan putte det ind i programmet. Og ellers er der selvfølgelig nogle officielle taler, dem kommer vi selvfølgelig til. Og som sagt skal I ikke hænge så meget i tiderne, vi skal hygge os, og vi starter selvfølgelig med lidt musik. Vi har det dejlige brug af brandværn, så kan jeg stå det klar her, og de gider ikke stå op længere, nu kan de spille.
Så vi spiller to numre, og så siger jeg lige lidt om, hvordan vi arrangerer spisning, så ikke vi står nede ved bordene alle sammen på en gang. Skal vi give en rigtig stor hånd til Brave Brandmandsorkester? Der er sket et eller andet, jeg ved ikke hvad det kan være, at Tim vil fortælle det, men det er vores kommunaldirektør, Tim Hansen, som kommer herop til mikrofonen. Og der skulle være styr på det, der skulle være tændt til, tror jeg. Ja, godt. Ja, tak for det. Og det er altid svært at komme efter dig. men vi vil gøre et forsøg. Men først og fremmest vil jeg sige, jeg vil ikke sige tak for invitationen, fordi den gik jo til borgmesteren, og han er lidt flov over at være her. Ikke at være her. Så han har lovet ham i en omgang. Så det får I få skrevet på regningen på et eller andet tidspunkt. Så vil jeg selvfølgelig også sige, at normalt så er det jo tit til de her årlige ture rundt, at borgmesteren og Leif, de sådan optræder lidt sammen. Der er jo blandt andet ringredder og frokost og så videre. Og jeg har faktisk hørt, at de har lavet sådan en lille band, der hedder Fyr Bi. Men så synes vi egentlig på Rådhuset, det var lidt synd for Leif hver gang, for han står altid i skyggen af borgmesteren. Så vi tænkte, nu sender vi mig, fordi så passer højt og drøjt det bedre sammen, og så kan Leif også være der. Så det er i hvert fald en af de andre grunde til, at jeg har det. Så udover at være kommunallektør, så har jeg været officer i Hæren i 15 år, og også haft ansvaret for de brandredskaber, jeg har været afsted. Og jeg bliver altså sådan enormt glad om hjertet. For det første er det sjældent, man snart ser et fanekommando af den her størrelse. Det synes jeg er alt respekt og ære værd, og det, jeg holder af sådan et fanekommando. Og jeg ville jo ønske, at det sådan havde en lidt mere fremtrædende plads som generelt. Så er der en anden god tradition, jeg synes, der er sådan en lejlighed. Det er gule ærter og snaps. Det skal man have i en parole, og det er jeg rigtig glad for, at I holder ved. I forhold til jeres virke, så har der jo selvfølgelig været lidt. Der har ikke været så mange storme, men der var den der storm tilbage i december 16, hvor at uret var på besøg. Og den snakkede sikkert om det sidste parole, men der var også det, at der kom sådan lidt skuld i vandet. Og der kom en hel del vand i Østersøen, og det der vand, det skulle tilbage igen. Og derfor så, hvis I kan rende helt tilbage i starten af sidste år, altså den 4. januar 2017, der ramte det vand jo også os. Og det må man sige, det var nok et af jeres travle dage i 2017. Udover det, så har det selvfølgelig ikke været, som jeg sagde, så meget storm. Det var Ingolf her sidste oktober, og den blev i hvert fald ikke så slem hos os. Det gjorde det rundt omkring i Europa. Hvis I kan huske, så blev det faktisk temmelig hårdt i Hamburg og en stor orkan i Harsten. Og der var jo flere folk, der omkom. Og det er lidt, når man kigger rundt i den store verden uden for Danmark, så er det jo decideret voldsomt, hvordan man kan se, at de her ekstreme storme og oversvømmelser, tørke og skovbrænde, det folder sig ud. Og det vil sige også, at de her store globale klimaændringer, de er over os.
og det fører i hvert fald ikke noget godt med sig, og noget skal jo også gøres ved det. Det gør vi selv her hos os. Vi kender selv, at vi har Project Zero, som skal gøre området CO2-neutralt, og vi er godt på vej mod delmålet om at bygge det, og vi har så reduceret den der udledning med 35%. Og så kan man sige, at man hjælper det noget, man gør lidt hos os selv. Hvad betyder det for verden? Ja, noget hjælper det, men vi er også bare nødt til at sikre os selv. Og derfor så undgår vi jo heller ikke, at vi skal lave klimatilpasninger rundt omkring i kommunen. Fordi det vil helt sikkert ændre sig kraftigt i det kommende år. Vi får flere storme, vi får faktisk mere regn, og vi får højere vandstand. Og vi er i gang med i kommunen nu at kortlægge alle de udfordringer og konsekvenser, det vil give. Og hvis I har lagt mærke til avisen, så er vi faktisk på vej rundt og holde borgermøder både i Gråsten og i Sønderborg, hvor vi informerer om de mulige tiltag, vi vil gå i gang med. Men vi er simpelthen nødt til at gøre noget mere for at sikre de værdier, vi har. Jeg bor ude i Fiskbæk, ude på den anden side af landbrugsskolen. Og jeg ved ikke, hvor I bor, men der er godt nok meget vand ude også. Jeg vil sige, markerne, de står under vand. Og min ejendom, den ligger endda lidt højt. Jeg har dog min egen sø, og den er så gået over sine bredder. Jeg glæder mig så altid over, at jeg har fået bygget huset lige en tand højere op. De udfordringer har I jo også haft, og jeg ved, jer der har arbejdet i skovhuset, I har i hvert fald haft jeres udfordringer. Jeg vil gerne på hele byrådets vegne sige tak for den store indsats for alle de frivillige brandfolk, der har ydet ude i skovhuset. Og lad os se, om vi ikke får løst i hvert fald bare lidt af problemerne derude, men helt færdige er det jo nok ikke. Og så må man sige, at 2017 har været sådan meget normalt år med normalt indsatsbillede. Der har ikke været de sådan helt store ting. Nej, men det er jo bare nogle gange sådan, at når man har et brandberedskab, så består rigtig meget arbejde i at træne. Fordi man er nødt til at træne og blive ved med at træne indtil den dag, at man skal have en indsats. Og jeg ved jo lige så godt som jer, at de der træningstimer, man bruger, det er hårdt slid, men det er også det, der giver muligheden for, at man rent faktisk kan løse sine opgaver. Så det vil jeg gerne sige jer tak for. Så har I selvfølgelig også haft nogle opgaver, som sådan, man godt kunne have undværet. I har haft en del blinde alarmer her i 2017. Og det er faktisk noget, som vi en gang imellem drøfter på rådhuset, fordi det er noget af det, som vi selv er en lille smule træt af. Men det er jo bare i gang sådan, at de her automatiske anlæg, brandalarmsanlæg, de indimellem så går de simpelthen bare i gang. Og så indimellem så er der også et køkken på et af vores plejehjem og noget andet, der får lavet lige lovligt meget røgudvikling, sådan at det ser ud som en brand. Og der vil jeg selvfølgelig kalde ud til. Og jeg ved godt, at det ikke kan undgås. Og jeg er i hvert fald glad for, at jeg rykker ud en gang for meget, end en gang for lidt. Til gengæld så må jeg sige, at 2017 har også været et af de rigtig gode ting. Altså, jeg har i hvert fald siddet og talt sådan tilbage 9 måneder efter. Der skulle vi i hvert fald gerne have noget benefit af, der har været stjernefart 2017. Altså, nu fik vi lavet en sommerfest med masser af frivillige brandmænd, masser af folk på gaden i Sønderborg. Og I ved jo godt, at vi bliver færre og færre i den her kommune. Så vi simpelthen overvejede, om vi skulle lave nogle flere af den slags fester. Jeg anerkender stærkfart, kommer ikke lige hvert år, men så må vi lave noget, der ligner det. Fordi jeg kunne i hvert fald se, når jeg gik rundt i byen der i sommer, at det er jo mænd i form, det virker altså stadig. De der øjne der, de svømmer helt væk hos kvinderne, det må man bare kende. Det er jo fair at sige det, og det er jo helt færdigt, altså, det er jo det, vi glæder os over. Det er jo en af grundene til, at vi også går i uniform, altså det skal vi lige huske. Nå, vi havde besøg af 3.000 brandfolk og, i Kristi Himmelfartsdagen, og der var simpelthen brandbiler og brandmænd alle vejen. Og det her med, at vi lagde det sammen med byfesten også valgte, at vi kunne være sammen om det, det gjorde jo også, at det blev til en ordentlig fest i byen. Og vi må bare sige, at det var et af de arrangementer, som vi i kommunen holder rigtig meget af, fordi udover at man ser godt ud i uniform, så er det sådan, at også mænd i den voksne alder, de kan godt drikke en enkelt fad. Og måske to. Og jeg skal bare helt så sige for alle inde i byen, at de kunne mærke den der omsætning for fadet. Så de har også spurgt, hvornår kommer de igen? Ja, det her med kvinderne har jeg sagt. Jeg kan i hvert fald konstatere, at der var i hvert fald også liv i det der dansetelt ud til den lyse morgen. De var for at give mulighed for at,
at være frivillig brandmand. Og jeg har også ved, at borgmesteren har lovet at skrive rundt til, til arbejdsgiverne og takke dem for dem. Og jeg mener også lige alle om, at husk lige at give den tak videre. Og ganske tak for den kamp, I kæmper hver dag, både når I træner og er ude i skarp indsats. Jeg ved jo godt, at både med privatliv og arbejdsliv, så er man presset. Men det er jo rigtig dejligt, at I kan få de der daglige forhindringer og hindringer til at nå sammen, sådan vi stadigvæk har et stort og frivilligt brandværn ude i vores ganske store kommune, og at samarbejde med den kommunale brandstation også fungerer. Så på vegne af både byrådet, men særligt borgmesteren og mig selv, så vil jeg godt sige tusind tak, og så vil jeg sige godt nytår til alle. Tak skal jeg. Ja, den helt store fordel ved det team er, at jeg skal ikke flytte på den. Det er godt. Tak, Kim. Ja, jamen altså, jeg vil gerne starte ud med at sige godt nytår til jer alle sammen. Og tak for 2017. Tak for samarbejdet. Tak til Kim, fordi du kunne være her. Tak til borgmesteren og beredskabskommissionen for vores arbejde sidste år. Tak til samarbejdspartnerne og Ambulance Syd. Tak for sidste år. Og især tak til jer alle sammen, alle værende, kaptajner, indsatsleder, fastansatte hos Sønderborg Brand og Redning. Det er jo normalt en tradition, at jeg står heroppe og har 8 sider, jeg skal bræge ud over jer alle sammen. I år er vores program sådan lidt anderledes. Jeg ved ikke, om det er åbenbart lejt for anderledes. Det ved jeg ikke. Det må det være. Så derfor min tale kort. Det lyder mærkeligt. Det ligner ikke mig, at jeg skal tale kort. Men det forsøger jeg på i år. Vi har jo kunnet mærke sidste år, der har været en tilbagegang i antallet, når vi sidder her til nyårsparolen. Så i år, der har Ole fået frie hænder inden for et begrænset budget, ikke også, Ole? Så derfor bliver det så ikke så langt i år, som det plejer at være. Inden jeg så lige kommer i dybden, så vil jeg gerne lige fortælle noget ganske kort. Det er, at der er noget, der ligger mig på hjertet, som jeg plejer at sige, men det vil jeg faktisk gerne sige i år. Jeg har været i Sønderborg nu knap 7 år. Før jeg kom hertil, der var jeg ansat i det statslige beredskab som officer. Og jeg har været i kommunalt beredskab nordpå med fuldtidsansatte og deltidsansatte. Og her har jeg altid oplevet beredskab som værende noget meget sådan, jeg vil ikke sige kynisk, men meget økonomiorienteret, opgaveorienteret, meget professionelt drevet. Der er ikke så meget hjerte i. Der er rigtig meget hjerne i. Nu har jeg været her i 7 år, og det har sådan set åbnet mine øjne for en anden verden, som jeg ikke har kendt før. Den verden, det er jeg. Det er frivillige brandmænd. Der er ånder for noget helt andet, end jeg gør. Jeres engagement, eller med et meget moderne ord, commitment, det kommer for mig at se af et helt ærligt hjerte. I ønsker faktisk at yde en hjælp til jeres samfund. I ønsker at gå ind og gøre en forskel. I løser en kerneopgave i det danske samfund. En kerneoffentlig ydelse, som man ikke ser ret mange steder i Danmark. Jeres eneste løn, det er taknemmelighed. Det er anerkendelse for jeres indsats. I ønsker at blive brugt, at komme med på udrykninger. I ønsker at have selvbestemmelse og blive inddraget i beslutninger for jeres virke. Jeg håber, de antagelser, jeg har, som jeg står og siger, at I kan genkende til dem, at det er det, der tæller for jer. Jeg må sige, efter de 7 år, så ligger jeg mig fladt ned. Jeg har den allerdybeste respekt for jeres engagement. Og
Jeg ved ikke, hvordan jeg andet skal sige, for det er jo det, I ønsker som løn, det er, I har hermed min taknemmelighed og anerkendelse for jeres indsats. Det lød meget seriøst. Nu skal jeg nok prøve at komme videre. Ole har jo som sagt fået frie hænder i år. Du ser, hvordan Leif han gør det, om han de næste år også får frie hænder. Ole er meget initiativrig, og noget af en kræve. Så han har jo lovet, det blev anderledes. Men til gengæld så har han jo også lovet, at han holder budgettet. Så det tror jeg, både jeg og Tim er glade for, han gør. Jeg håber, I får en god oplevelse. Det har vi i hvert fald haft indtil videre. Jeg håber, det gør, at de, der ikke har været her, de kan blive lidt misundelige. Og så kan det være, at der kommer nogen til flere med til næste år. Man kan så sige, hvis jeg kan huske planen korrekt, så er det Hør, der har det næste år. Det ligger jo kun en vis forventningspres, kan man sige. Nå, men nu vil jeg se, om jeg kan måle mig med Leif. Det tror jeg ikke, jeg kan. Og hvis der er nogen, der har hørt den her før, så må de altså bare lukke ørerne. Fordi jeg vil også gerne prøve at sige noget sjovt. Det ved ikke, det lykkes. Det kan være, det starten på en stand-up-karriere, det ved jeg sgu det. Blondinen går ind i supermarkedet og siger, jeg vil gerne købe det der fjernsyn. Sælgeren siger, vi sælger ikke til blondiner. Nå. Blondinen bliver meget sur og går hjem. Næste dag tropper hun op med sort hår og skatertøj. Og ligner ikke en punker, en skater. Jeg vil godt købe det der fjernsyn. Sælgeren svarer, vi sælger ikke til blondiner. Nå. Hun bliver rasende, tosset. Hun ryger ud af døren. Løber ned til frisøren, klipper alt sit hår af, tager mandetøj på, tager tilbage til supermarkedet og siger, jeg vil godt købe det fjernsyn. Sælgeren svarer, vi sælger ikke til blondiner. Blondinen kigger forundret på ham og siger, nu har jeg farvet min hår sort, klippet det af, taget mandetøj på. Hvordan kan du så vide, jeg er en blondine? Sælgeren svarer, det er ikke et fjernsyn, det er en mikrobølgeovn. Det var vist den karriere. Tilbage til brandvæsenet. Jamen altså, for at støtte op, det som Tim har sagt til jer, det er jo, at det første halvår i 17, der ved jo nogenlunde alle sammen godt, hvad de gik ud på. Der var lidt vandskuld først på året. Det ordnede vi, som vi plejer at gøre. Så havde vi et større projekt, der kom sådan i løbet af foråret. Det var det her kære stærmfart. Undskyld Tim, jeg var ikke med til at bidrage til den der befolkningsforøgelse. Vi arbejdede temmelig kraftigt alle sammen hele foråret. Jeg er alle sammen medarbejdere inde hos mig, kaptajner, ligger sig scene for, at det her det skulle være en stor succes. Og jeg tror nok, alle vi, der deltog, vil sige, at det var en stor fest. Jeg havde det i hvert fald sjovt. Og jeg hedder Bjarne, ikke Torben. Jeg ved godt, vi lagde rigtig meget arbejde i de knokler som hest ind til, og med sådan nogle store fester, som man aldrig prøver at holde, så går der altid noget galt. Men jeg er sikker på, at de, der var vores deltagere fra udlandet, de har ikke oplevet de problemer, vi har haft med at få tingene til at nå sammen. Så de har sådan set bare haft en stor fest. Som nogle af præsidiemedlemmerne sagde til mig, mens vi var der, at det har absolut været den bedste stærmfart, de nogensinde har haft. Og det var altså dem, der har været med helt fra starten af. Så noget må vi have gjort rigtigt. Og det er jeg rigtig stolt og glad over. Som Tim også sagde, at jeg tror også, der var noget fra erhvervslivet, der regner med, at de stærmfart kommer igen næste år. Men ja, det gør det nok ikke lige. Man kan så også sige, at vi jo så er godt hjulpet af, at der er ikke ret mange i Europa, der har et kongefamilie, der sådan kommer på besøg. Det hæver selvfølgelig også stemningen en lille smule.
Vi har i løbet af sommeren også haft en spejderlejr, største nogensinde i Danmark. Jeg ved, der var en hel del af de frivillige brandmænd, der også var involveret. Ikke så meget som brandmænd, men måske mere som toiletopsætter og nedtager og servicering og den slags. Men vi har i hvert fald bidraget, hvor vi kunne. De ansatte hos Brænderiet, de har deltaget aktivt i både planlæggende gennemførelsen. Det har været en stor belastning. Selvfølgelig har det det, men vi har været stolte over at have det i Sønderborg. Det har været også en stor fest. Så kommer vi tilbage til det operative. Det er selvfølgelig, ja, hvad skal man sige? Tim, han kalder det et normalt år. Vi kalder det lidt et røvkedeligt år. Der har ikke været ret meget. Der har ikke været ret meget at skrive hjem om i år. Det er jo efterhånden sådan, at klimaindsatserne, det er det, der fylder for os. Det er storm, det er højvand, det er kraftig regn. Det er jo lige ved, at jeg tror, at de fleste herinde, de er bedre meteorologer end DMI. For vi ved, hvornår vandet kommer, hvornår vi skal lave noget. Søren, han vil så gerne have, at vi fortæller, hvad han vil ud og investere i. Så det skal jeg nok fortælle. Ringenes. Kim, du har fået en autosprøjt. Er det rigtigt? Jo. Og den kører nu? Ja. Dejligt. Så er det der rigtig godt. Så Flemming, du har fået en naturbrandtankvogn. Er det rigtigt? Jo. Er den lækker? Den er fandme lækker. Smuk. Og den kører også nu? Det er godt. Den kunne ikke køre i alt muligt. Hører det også faktisk nu. Det kan godt. Fint. Så har Sydals og Vester Sottrup, I har fået nogle klimakøretøjer. Er det rigtigt? Og de kører også. Det er da godt brugt, der er slidt. Det lyder ikke så godt. Tim, jeg kommer med en ønskeliste. Der er så pakket motorsave, afdækningsværktøj, som kan bruges til stormer og andet. Men det var noget med Vester Sottrups første opgave med det her køretøj. Det var ikke lige det, vi havde regnet med. Er det rigtigt? Det var noget med, at deres første opgave, det var et fældet træ, hvor der hang en luftballon i. Det er næsten det samme som katten i træet, men nu er det en lidt større kat. Søren har igen vil bruge penge, for han har bestilt en ny tankvogn til en. Er det rigtigt, Palle? Det klager os det. Det er godt. Den skulle gerne blive leveret i første halvår, eller første kvartal i Sønderborg. Opbygget som containertrækkeren i Sønderborg. Som I jo også godt ved, sidste år der nævnte jeg da også, at nu skal vi have vores egen vagtcentral. Det har vi brugt 16 og noget 17 til. Vi hjemtog jo alarm, eller vagtcentrals opgaven, som vi havde Odense til at løse for os, og begyndte at betjene den selv fra havnekontoret ved Sønderborg. Det har været en rigtig spændende proces at få sådan noget op at køre. Og at sige, man lærer jo altid noget, når man prøver noget nyt. Vi har nok regnet bare med, at det var en par computer og en radio, der skal sættes op, så kører det nok. Jeg er blevet klogere. Søren, kan vi sige, at nu er den ved at være ordentlig drift? Kan vi sige det sådan, Martin, også dig? Nu er det ved at være der. Jeg håber, at alle brandmænd, de har fået bedre service fra en vagtcentral nu, hvor det er egne folk med eget kendskab til området, der sidder der. Vagtcentralen, den kan meget mere og kan blive til meget mere. Vi forventer, at i løbet af 18, så kommer vi til at overvåge alle kommunens tyverialarm. Vi skal til at lave flådestyring på kommunens køretøj. Vi skal til at fungere som hotline for rengøringsområdet. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Det betyder nok, at vi kalder jeres ud til at støvsuge. Jeg brænder rengøring. Vagtcentralen, den skal til at fungere som sådan en omdrejningspunkt for alt, hvad der må ske. Vi så det sidst, hvor vi havde Ring of Fire. Rigtig trist og uheldig oplevelse på havnen. Men der kom vagtcentralen til at fungere som krisestyring. Og efterfølgende, hvor borger kunne ringe. Så allerede der kom den til sin ret, at den var der. Digitalisering vinder ind. I 17 købte vi digitalisering, det lyder som om, at det er ligesom internet. Er det kommet for at blive? Det har jeg ikke rigtig fundet ud af endnu. Nå.
Vi har købt en ny IT-platform, der fremadrettet kan bruges til information, kommunikation, kontrol med videre. Det har taget lidt længere, end vi har regnet med, for det er noget med, at der kom sådan en ny persondataforordning, lov, baseret os lidt. Men når vi nu kommer i gang, så betyder det sådan set, at alle autosprøjter bliver udstyret med en iPad, så holdlederen hele tiden kan bruge den under sin indsats til informationssøgning og guide den rundt omkring. Det glæder vi os rigtig meget til. Så har jeg, nu kommer jeg der til, hvad jeg plejer at skulle nævne. De her var alle de her ture, vi har kørt. Det tror jeg springer over, jo. Det plejer altså at være sådan, at når jeg fortæller så, at går Sten og kørt 47, så kommer kaptajnen ned. Det er så ikke, vi kører 48. Ja, okay. Nå. Hvis jeg nu bare siger, at vi alle i alle har kørt 560 ture i år, så det ligger på et ganske normalt niveau i forhold til, hvad vi plejer at gøre. Er det ikke nok? Tak. Det forebyggende område. Børnenes brandskole har vi igen kørt nu for femte år. I 17 var der igen faldet deltagerantal af de her børn. Vi er gået fra 475 til 425 børn. Vores børne- og uddannelsesforvaltning, de har lovet det, de sætter mere fokus på det næste år, så alle skoler, de melder ind, så de kan få de her kære børn igennem vores brandskole. Vi har i 17 afviklet en, det har I garanteret også set i TV Syd, en røgalarmpatrulje i samarbejde med Trygfonden og lokale spejdere, der har været ude ved ældre og montere røgalarmer eller kontrollere dem, der er der. Med hensyn til vores nytår, vores to forebyggelsesmennesker, Pia og Heine, de mener sådan set, at jeg skal give kage, for de har lavet så fantastisk det forebyggende arbejde i 17, at der jo ikke været noget at køre til. Sønderborg Kommune kan prale med, at vi ikke har haft én eneste nytårsrelateret udrykning i nytårsdøgnet. Ingen. Faktisk har der ikke været én eneste udrykning i 2017, der har noget som helst med fyrværkeri at gøre. Så hører vi fra alle vores kolleger rundt i landet, at de bliver beskudt med raketter, jeg ved ikke hvad. Man kan åbenbart godt finde ud af at opføre sig ordentligt i Sønderborg. Det er alligevel fascinerende. Jeg ved ikke, om vi skal sige, at Heine og Piers ære det hele. Eller det mener de jo selvfølgelig, det er. Året, der kommer. Jamen, vi ligger jo ikke på den lade side, fordi at i 18, der har Beredskabsforbundet spurgt, om vi ikke vil afholde deres stævne. Så vi får også noget at se til i 18. Vi skal nemlig afholde Beredskabsforbundets stævne. Og det er jo plejer at hen i september. Og Henrik, er det rigtigt, at vi skulle være i Gråsten? Ja, 7. og 9. september. Jeg skal nok sige noget om det. Det har vi aftalt, eller noget. Godt, så med disse ord, så vil jeg ønske jer selvfølgelig alle sammen rigtig godt nytår, og så skal vi jo selvfølgelig, det slipper jeg ikke for. Traditionen siger, at vi skal rejse os udbrøndende trefoldigt leve for de frivillige brændere, og det skal I også i år. De frivillige brændere længe leve. Hurra! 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 Tak for det.